gjorde et rigtig godt forsøg på at spise 1000 gram proteiner i den sidste video, men vi klarede den desværre ikke. Som I kan se her, så er der altså blevet stablet op til, at vi skal gennemføre det her lort nu. Vi har nogle helt nye madvarer med, der er sindssygt proteinrige, vi skal prøve at spise i den her video. Vi håber, I alle sammen er kommet rigtig godt ind i det nye år. Det er vi i hvert fald. 1000 gram proteiner er ufattelig meget. Derfor så deler vi det altså op. I lige har spist 500 gram, og jeg spiser 500 gram. Kroppens daglige behov. 0,8 gram protein per kilo kropsvægt. Hvis du vejer 70 kilo, så svarer det til, at du cirka skal spise 58 gram proteiner. Proteiner mætter ufattelig meget. Det mætter meget mere end fedt og kulhydrater og alt det andet her. Det er derfor, det er langt sværere at spise mange proteiner, end det er at spise mange kalorier for eksempel. Hvis det er tomme kalorier, så mætter det ikke. Proteiner, det mætter uanset hvad. Det er jo sådan i den her video, at vi ikke må bruge hjælpemidler. Vi må ikke bruge proteinpulver. Vi må ikke decideret spise madvarer eller produkter, som indeholder sådan ekstra protein. Man skal ikke spise for mange proteiner over en længere periode. Det kan skade nyren, men det er der mange ting, der kan. Selvfølgelig alt med måde. Nu prøver vi det her. Det gør ikke noget at gøre det en enkelt gang eller to. Husk at subscribe på den lille røde knap hernede og like videoen, hvis du tror, at vi kommer igennem. Kom nu! Let's go, boys! Og så må du ikke glemme at skrive lige ned i kommentarfeltet, hvis du har en madvarer, der indeholder rigtig meget protein, som vi har med i den her video her. Skriv lige ned under, så skal det være, at vi kan få noget inspiration. Vi skal på mad, og det er nu. Ja. Klokken den er 06. Vi skal tidligt i gang, fordi vi har masser, vi skal spise. Altså jeg er sådan der lige går ud af min seng, altså wow. Prøv at jeg har sovet 3 timer eller sådan noget i natten. Det er fordi jeg er blevet snothamrende forkølet. Ikke vi kan høre det på min stemme også. En snæs, den er bare fucked up. Det bliver gode gains. Vi skal have vejet op, vi skal have målt op, vi skal have gram, vi skal have kilo, vi skal have proteiner, vi skal have liter. Ej, det er næsten ikke magt. Det vi skal have nu, det er solsikke knækbrød, hvilket der er sindssygt mange proteiner i, med parmaskinke, hytteost og kaviar. Og så får vi altså en bolle med smørost, kyllingepølse, æg og rejer ovenpå. Vi har altså målt til punkt og prikke alt, hvad der er på tallerkenen her. Jeg kan faktisk se det her, vi har skrevet det ned. I kan under hver måltid følge med på appen her, der kommer lidt billede op. Og hvis vi spiser det her måltid, så er vi på cirka 240 gram proteiner til morgenmad. Skål. Hvad siger vi til det? Jeg er mæt. Den begynder at være der. Men jeg synes faktisk, det er okay. Hvad, vil du ikke have din game til dig? Det her, efter det her måltid, har jeg fået alt, hvad jeg skal have i dag. Nu spiser man kun videre, fordi man skal. Ja. Hvis man har ondt i maven. Det havde jeg for 3 bunder siden. Fucking go, mand! Ja. Du har fucking mange grins, mand! Så fik vi altså spist vores første måltid. Det var faktisk ikke dumt det her. Måske det der knækbrød blev en lille smule tørt. Ah, fuck, det var klart. Det føles bedre end første video. Ja, det gør det. Det gør det. Det der sker nu, det er, at vi skal lige slå mave en times tid. Og så tænker jeg altså, at vi skal ned og have en rigtig god træning. Vi skal ned og have en fuld overkrop i dag. Og få noget ud af alle de proteiner, vi har indtaget. Så lad os komme ned og få en sindssygt træning. We stock it, if I got it, you got it. If I call it, she slide and tell her to mop it. Yeah, I got that shit on. Damn, she took that thing off and bring it around. Going at it till I'm on. Put that nani in a hole, I'm beating it down. I'm back in that bag again. Oh, whoa, say less. I'm back in that bag again. Yeah. Oh, say less. I'm back in that. Yeah. What you doing? Yeah. I'm back in that. Hey. Where you going? Hey, hey. Back in that bag again. Now bring me around your friends. You know that I'm bagging them. Request me on Facebook. No, I ain't adding them. Positions I had her in. Så det vi skal lave til frokost, det er altså en lasagne. Den bliver lavet på en lidt speciel måde. Det er faktisk en opskrift, jeg har fået fra Jeppe Laks. Den er sindssygt proteinrig og sådan sindssygt nem at lave. Vi skal bruge gulerod, bacon, ost, bouillonterning, rødløg, tomatpuré, oksekød selvfølgelig, og lasagneplader. Og hvis I er i tvivl om, hvordan vi har målt de her ting op, der har vi en vægt. Der er rødløg, der skulle være 216. Fuck. Sådan der, det er det her rødløg, det er det rigtige rødløg. Ja. Så vi har målt alt på forhånd, så nu er det bare at gå i gang med at lave mad. Where do I move in this world? Could you please tell me what the hell I'm doing for? Bring me to my knees. I'm so stupid, would you tell me honestly if I wasn't meant to be? Would I see you when I dream?
Or do I move in this world? Could you please tell me what the hell I'm doing for? Bring me to my knees. I'm so stupid, would you tell me honestly if I wasn't meant to be what I see when I dream? Det ser meget snaske ud, men det skal det være, ellers bliver det fandme tørt. 677 gram mad lige her. Når vi har flækket vores lasagne her, så er vi altså på 497,5 gram proteiner i dag. Vi er faktisk halvvej, det vil vi godt kalde. Ja. Efter lasagnen har vi kalorieantag på 7340 kalorier. 10.000 kalorier challenge incoming. Tænker vi kører ned på fjernsynet her bag jer, så vi får lov til at spise det hele. Skål, skål. Jeg føler mig ikke engang helt færdig. Nej, kan jeg sige. Den mætter virkelig meget, den her ret. Det ligner, at det ikke var så meget. Altså, det ligner ikke engang, jeg startede nu. Altså, shit. Det her, det var fandme en nem ret, køre ned med sindssygt mange. Helt vildt, men det var Man er mæt. Altså, du ved, der skulle satme ikke meget mere til. Ej. Så vi kan bare sige, vi bunder sgu lige et glas, og så det vi har tilbage, det kan vi lige få lov hyggeligt med. Vi skal nok love, vi kommer til at hælde ud, vi kommer til at drikke det, men der er ingen grund til at filme over de næste 45 minutter, hvor vi lige går og hygge, drikker lidt af mælken. Ja, ja, det var det. Der er ikke mere mælk. Jeg drikker det, love det. Vi drikker det. Ja, ja, sindssygt. Inden vi går en tur, så tænker jeg bare lige at få det overstået. Så bare lige så I har det på video. Så nu går vi en lang tur, får kroppen i gang, op og stå, i stedet for at vi ligger. Sidste video, der faldt vi i søvn 4 gange på den der dag der. Vi var lige ved at falde i søvn igen. Vi var lige ved at falde i søvn. Så nu er det op, hvis man lige ligger i dødsspottet derovre i hjørnet. Så er man færdig. Du er færdig, bro. Du er færdig. Det var derfor, jeg lagde mig sådan lige på kanten af hjørnet. Jeg falder i søvn hver dag, derfor. Ja, det gør jeg næsten også. Ja, det er ikke så godt. Nu går vi. Mælk. Vigtigt, ja. vigtigt. Mere mælk. Så det vi skal til at spise nu, det er altså parmeskinke, fars, bacon, fiskefrikadeller. Hver evig eneste måltid vi spiser i dag, der har vi en mælk med. Vi har købt de her flæskesvær igen. Der var rigtig mange, der skrev på sidste video, at det ikke rigtig tæller. Men vi er sådan lidt... Jo. Ja, altså, jo, det gør. Så er de funkbrødrene, ja. Og de funkbrødrene også. Ja, det er bare fordi, vi gerne vil flække dem. Ja. Der var folk, der skrev, at det ikke talte, fordi man ikke kunne optage proteinerne, der er i flæskesvær. Så er jeg sådan... Kan man ikke? Hvad? Der er nogle eksperter på det der punkt, så skriv lige hernede. Lad os få lavet et mellemmåltid. Der er kæmpe meget protein der, kæmpe meget protein der. Jeg gider ikke mere det der parmaskinke. Ej, det er også ved at blive noget af det der. Når vi har spist det her, så ender vi altså på 760 gram proteiner i dag. Okay, jeg mener det, hvis der er nogen af jer, der ikke ved, hvad det her er, eller har prøvet at smage det før, så er I nødt til at prøve det. Vi lige smage det her også, bare lige for lige at... Altså, nu speeder vi den op. Let's go! Det var fandme foderen, det der. Shit. Ja, det var det. Det var det. Nu rykker vi til næste tallerken, som er parmaskinken. Jeg brækker mig kraftigt med det parmaskinke, hvor det er klamt, mand. Hvorfor skal det være så saltet? Jo, de kan luksus. Den har ramt, så lad os lige skynde os lidt. Fordi, lad os bare køre. Jeg får lidt en kølme. Det virker som om, at det godt kan lade sig gøre nu. Ja. Badhed. Jeg tager en pause, og så skal vi også ud og spille padeltennis med Jeppe og Narvik. Lad os komme afsted. Der er vi lige kommet ud til padeltennisbanen. Så Narvik, man har vi det. Der er virkelig et stort måltid tilbage, der venter på os efter de her 2 timer, vi har spillet. Vi venter lige på Jeppe og Elias. Vi skal have gang i en 2v2.
knas på drengen. God grønt på drengen. Det ligner lidt masses ben. Chicken legs. Chicken legs. Men det er jo sådan nogle rigtig mad nogen. Dem der vi spiste før, det er jo sådan nogle snack nogen. Ja, det er sådan nogle snack nogen. Det er lidt sådan rigtig mad. Rigtig mad nogen. Sorry, vi er en lille smule overtræt, tror jeg. Man er stadig mæt, men altså nu er det sidste måltid, vi mangler. Det måltid, der ligger bag os her, så er vi altså på 1041,6 proteiner. Ja, vi skal i gang. Det tager lang tid. Klokken er et. Klokken er et. Vi har snydt, fordi at vi skulle have spist dem her til vores mellemmåltid, som vi spiste tidligere. Men det er jo ikke for sent at spise. Altid plads til lidt mere. Ja. Vi vil jo nødig gå sultne i seng. Vores primære proteinkilde ved det her måltid er selvfølgelig kyllingen. Den trækker hjertet hårdt på det her måltid her. Nu skal vi bare være færdige. Klokken den er 1:30 om natten. Vi spiser, der bliver speedet op, og så kører vi. Dem der, de bliver hårde. Ja, de der, de bliver rigtig hårde. Jeg giver mig med den. Jeg venter lidt med at drikke mælken, fordi den kan man sådan chille lidt mere med. Jeg er snart færdig med at spise den her tallerken her. Og jeg ved bare, det rammer maven lige om lidt, så nu kører jeg bare afsted af. Nu skal bare være færdig, bro. Ja. Tænk bro! Kom nu! Kom nu! Kom nu, mand! Jeg er kraftigt med færdig. Jeg er med at spise alle mine fedtfrikadeller også. Hvis du lige kører det der i hovedet, så skal jeg nok hjælpe dig med det mere. Jeg kan ikke mere. Jo, du kan. Jeg kan ikke mere. Det kan du sagtens. Games og games, så er jeg nede på lortet fucking klamme de her. Altså, det er forfærdeligt at spise dem her jo. Kom så, boys. Alt fungerer her. Så skal ikke fucking ud igen nu. Hvad er det, med tilbage, mand. Altså, det er helt bitter. Ej, hvor er det forfærdeligt det her. Altså, det er virkelig forfærdeligt. Jeg gør kun det her, fordi vi er så tæt på nu. Fuck! Altså, fuck! Kom nu! Kom nu, for helvede! Vi fandt ved siden af de her flæskesværd, der lå der sådan nogle fiskesnacks. Jeg kommer lige et billede op af det her. Jeg tror, det var på 58. De er klamme, dem her også. Ja, på toppen. Vi mangler det her og vores mælk. Det er fucking done. Var det det? Færdig med maden. Ej, for der er meget mælk tilbage. Altså, stadig sådan en tredjedel tilbage. Vi er et glas mælk for at have spist 1000 proteiner. Jeg kan slet ikke tænke på det her mælk her lige nu. Maven, jeg har aldrig følt, den har været så massiv fyldt. Skal vi sige fuck, det er bare gear. Jeg kan ikke mere, bro. Jeg kan ikke mere. Ej, I har et glas mælk tilbage. Nu tager I fandme fat om bowls. Det er ikke et glas mælk. Nej. Det er et stort glas mælk, men, ikke også? Prøv at høre, så filmer I den næste 20 minutter, så sipper I til den her, den er færdig. I giver ikke op nu. Også giver op. Jeg er færdig. Vi siger 3, 2, 1. Og så guffer vi på ham. Ej, lad være, 3. Okay. Knækker om lige, det er lidt koldt. Vi knækker om lige over 2. A few minutes later. Two hours later. Fucking gjorde det, mand! 1000 gram proteiner på under 24 timer. Det har knækket os begge to.
Det har I lige set jo. Vi har, jeg ved ikke hvor meget vi viser det, men jeg behøver ikke hjælp. Nej, du behøver ikke hjælp. Den kom fuldstændig automatisk som den skulle. Så jeg bare lige sige her til sidst, at I bør nok ikke gøre det her derhjemme. 500 gram proteiner på en hel dag, det er alt for meget. Husk at skrive i kommentarfeltet, hvis du har en madvarme med høj proteinindhold, som vi ikke har med i den her video her. Vi ses. Hej.